Jeg hedder Marie, og jeg vil gerne tale lidt mere om begrebet feminisme og ordet feminisme, feministisk, feminist. Fordi i min optik, fra mit synspunkt, så er det lidt blevet til noget af et monster. Hvem er jeg? Jeg hedder Marie. Jeg er redaktør for et musikmagasin, bare et lille lidt. Jeg er kandidatstuderende på socialvidenskabelige kønsstudier på Lund Universitet. Og så er jeg nørdet, og jeg er entusiastisk, hvilket jeg ikke vil gå mere ind i, men hvis I gerne vil vide, hvorfor entusiasme er så vigtigt, kan I gå tilbage til kort sagt 8 og se en rigtig god tale om det der. Som feminist, så har jeg lige fundet ud af, at jeg er det. Det er helt nyt. Jeg blev selv ret overrasket. Jeg fandt ud af det, blandt andet fordi jeg er teorinørd, og så er jeg helt vild med at gå i dybden med, hvorfor vi bruger sproget, som vi gør. Hvilket er det, jeg mener med sprogfanatikere. Jeg kan ikke sætte et komma til at redde mit liv. Det vises blandt andet her, hvor jeg har stadig seksualitet forkert. Det er ligesom det, der er min drivkraft bag mit studie. Jeg er interesseret i, hvordan vi danner seksualitet, definerer seksualitet og forbinder det med vores identitet. Nå, hvad betyder det så, at du lige er blevet feminist? Jamen, det betyder, at for mig, der troede jeg, at feminisme, det var sådan noget, som sure gamle rødstrømper ligesom sad tungt og godt på. Noget, hvor man gik ud, og så sagde man, du har en pik, du er nederen. Så derfor så tænkte jeg, jeg synes ikke, folk med pik er nederen. Jeg er ikke feminist. Det, jeg lærte med feminisme, kan være. Så fandt jeg ud af, at jeg var feminist. Fordi jeg fandt ud af, at feminisme, det kan være en åben dør. Det kan være et frihedsbegreb. Og det har betydet mere, end det får credit for i vores nuværende historie. Da jeg fandt ud af, hvad feminisme kan gøre, der fandt jeg ud af, okay, jeg er fucking feminist. Det her, det er for fedt. Og det vil jeg prøve at fortælle jer lidt om. Jeg tænker lidt. Min første googling på det her, det var, hvad er feminisme? Og der er lidt af hvert. Der er noget meget stereotypt omkring, hvem sidder på magten, hvem sidder på pengene. Der er noget, penge skal dø. Der er det klassiske feminisme-billede fra starten af hvad hedder det, bevægelsen af feminisme. Og så er der Bill Bailey, som jo bare sender et godt humoristisk billede på det hele. Nå, hvad er feminisme for? Der er tre generationer af feminisme. Den første generation af feminisme, den var fokuseret omkring de institutionelle rettigheder, hvilket vil sige stemmeret og retten til at eje ejendom og så videre. Og den var omkring der starten af 1900-tallet. Anden generations feminisme, den var meget centreret omkring omkring kvinders, igen det her, det har meget med kvinder at gøre. Meget centreret omkring kvinders kulturelle rettigheder. Men det er vigtigt. Det er vigtigt, at det er om kvinder i de første to. Det handlede om abort, det handlede om rettigheder på arbejdsmarkedet, og det handlede om ligestilling uden for hjemmet og i hjemmet. Og det var meget centreret omkring et 60-70'er oprør. Så er vi ved at være i tredje generations feminismen, som er det, vi er i nu. Som bredere på engelsk hedder Third Wave Feminism, som ligesom der, hvor, hvis I skal ud og søge efter det, er det der, I finder det. Nu er det ligesom blevet meget bredere, og det handler om, at feministerne selv synes, at det var meget centreret om hvide, heteroseksuelle kvinder, som skulle have rettigheder i anden generations feminismen. Så nu handler det om, at alle baggrunde, alle etniciteter, alle seksuelle orienteringer og alle køn, skal have lige rettigheder. Alle køn. Vi har to. Syge kælling. Det synes jeg ikke, vi har. For mig der er køn ikke en kropsligt betinget idé. Ja, vi har noget mellem benene. Jeg har tilfældigvis også noget her, der ligesom definerer, at I ser på mig, og så tænker I, hun er en kvinde. Og sådan er det med så mange af os. Vi kan godt lide at bokse hinanden. Men det er ikke en kasse, som er defineret for os. Det er ikke så simpelt, at man kan inddele alle på den måde. Ind i mit hoved, der er køn socialt betinget, og det bygger på nogle sociale strukturer og den måde, vi bruger vores sprog på, og vores interaktion med hinanden,
som afgør kønnet mere, end det er vores egentlige biologi, der afgør det. Derfor kan man også sige, at der findes noget, der er normalt, og der findes noget, der er unormalt inden for kønnet. Det vil sige for eksempel, hvis vi ser en mand er en mand, kvinde er en kvinde, hvad er så en transkønnet? Er en transkønnet normalt, eller er en transkønnet unormalt? Og det er der, jeg synes, det begynder at blive spændende. Jeg vil lige vise jer det her billede, fordi jeg synes, at det er ligesom et af de her forsøg på ligesom at sige, det er det her, feminisme er nu. Feminisme er her ikke for at sige, ej, sådan her, jeg undertrykker alle kvinder, hold nu kæft, mand, jeg vil bare overhovedet ikke vaske op. Men er det mig, der definerer, hvad feminisme er, eller er det dig, der definerer, hvad feminisme er? Det er lidt svært at sige. Og så er det, vi kommer til ordet. Jeg har en rigtig sød kæreste, som fortalte mig, at det ikke er et fantastisk ord for øvrigt. Kæreste fortæller ikke, om jeg har kærester med en mand eller en kvinde. Eller en transkønnet, for den sags skyld. Min kæreste synes, at ordet feminisme i sig selv er fastlåst og i sin essens udelukkende. Og det er jo selvfølgelig fordi, at det stammer ligesom fra det feminine, fra det femikønnet. Det er der, ordet ligesom stammer fra. I min optik, så giver jeg ham ret. Jeg synes sgu, det er faktisk okay sagt det der. Der står ikke lige køn, der står ikke lige rettigheder, der står feminisme. Det skriger ligesom lidt, at kvinderne skal ligesom have ret. Men hvad kan vi så gøre med det her forbandede feminisme, hvis vi nu prøver at sige, okay, ordet er lidt negativt ladet, men hvad kan vi så gøre med de her nye definitioner af det? Ifølge mig, så kan det skabe nogle meget bredere rammer for, hvordan vi accepterer hinanden, og for hvad vi opfatter som normalt. Og det kan man se meget tydeligt på, som allerede, at i dag er der stor accept, bred accept omkring homoseksualitet og homovielser, og det er okay at gå hånd i hånd sammen med din mandlige kvindelige kæreste, hvad end du selv er. Derefter så vil jeg sige, at det er noget, feminisme har gjort for mig. Det har åbnet nogle døre til, hvor jeg står, hvad jeg synes, og fået mig til at stille nogle spørgsmål omkring, hvordan jeg gerne vil definere sig, og hvordan jeg definerer andre, og hvad for nogle rammer jeg arbejder med. Derudover, så kan det også hjælpe til, og det er måske her, der kommer lidt vagthund over det, ikke? Men det kan hjælpe til, at der er konstant en bevægelse af mennesker i verden, der stiller sig op og siger, prøv nu at høre her, der er et problem i den måde, vi behandler bestemte grupper af mennesker på, fordi vi betragter dem som unormale. Hvad er ordet så ladet med? Det var det, jeg sagde. Abort, rødstrømper. Jeg var lige ved at skrive menstruation. Det synes jeg var lidt grænseoverskridende. Nu sagde jeg det. Derudover så har feminisme i dag ligget en grobund for mange af de frie rammer, vi har. Som jeg også sagde lige før. Og det åbner flere døre. Og det nedbryder socialt fastlåste idéer om normalt og unormalt. Det har jeg sgu skrevet godt. Det behøver jeg ikke sige mere om. Ja, for helvede, men ordet er så nederen. Men ordet er jo lige meget. Er ordet ikke lige meget? Jo! Tak. Det, som gør en forskel, er, hvordan ordet defineres af jer. Det gør en forskel, hvordan I bruger det. Der er en taler tidligere aften, som også har sagt, det er den måde, vi bruger vores ord på, og den tanke, der ligger bag, som er det vigtige. Det var faktisk det hele. Tak.